Hej og hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi kigge på kvadratet på en toledet størrelse. Mere specifikt, kvadratet på en toledet difference. Vi starter med at skrive formen a minus b det hele andet. Lad os med det samme kigge på et eksempel. Vi erstatter a med 5 og b med 3. Derefter sætter vi det hele andet. Lad os se hvad vi får. 5 minus 3 er det samme som 2, og 2 i anden, det giver 4. To streger under, for det er facit. Det var nogenlunde lige til. Men i det øjeblik, der kommer ukendte variabler ind i spillet, kan vi ikke længere nøjes med at trække ledene fra hinanden, og vi får brug for en metode. Til det, der skal vi kigge på vores eksponent, der er opløftet til anden potens. Det vil sige, at vi har gjort med to parenteser, hvorpå der inde i hver parentes står a minus b. Der husker vi lige, at de to parenteser netop skal ganges med hinanden. Så for at gøre det, skal vi gange alle ledene med hinanden. Vi starter med gang a gange a, og der får vi a i anden. Så ganger vi a gange minus b, og til det får vi minus ab. Så ganger vi minus b gange a, og der får vi minus ba eller minus ab, da faktorernes orden er ligegyldig. Og til sidst ganger vi minus b gange minus b, og får plus b i anden. Minus ab i minus ab kan vi lægge sammen, så vi dermed får minus 2ab. Så noget tyder altså på, at vi bør nå præcis samme resultat ved at tage kvadratet på første led, altså a igen, plus kvadratet på andet led, b igen, og derefter minus det dobbelte produkt, altså minus 2, gange med a, gange med b. Lad os nu anvende den metode på forrige eksempel. Da a svarer til 5, får vi 5 i anden, plus b igen, så vi får plus 3 i anden, og til sidst minus det dobbelte produkt. Og det skyldes, at der står et minustegn mellem a og b. Minus 2 gange med a, som var 5, gange med b, som var 3. Så nu er det tid til at reducere. 5 i anden svarer til 25, plus 3 i anden, som svarer til 9. Minus 2 gange 5 giver minus 10, gange med 3, så har vi minus 30. Så det kan vi reducere yderligere. 25 plus 9 giver 34, minus 30, jamen der får vi 4. To streger under, for det er facit, og den metode virker, for vi opnår præcis samme resultat. Nu er det tid til et geometrisk bevis. Vi starter ud med at tegne et kvadrat. Så kalder vi sidelængden for a. Nu deler vi kvadratet op i to kvadrater og to rektangler. Og vi kalder den lille sidelængde for b. Vores opgave nu er at beregne arealet af det skraverede område. Vi kan eksempelvis beregne arealet af hele kvadratet, og derefter subtrahere de små rektangler fra. Hele kvadratet har et areal svarende til a gange a, altså a i anden. Arealet af det lille rektangel må altså svare til siden a gange siden b, dermed ab. Nu mangler vi kun at subtrahere det sidste rektangel, så vi skriver minus. Pause! Der har vi i hvert fald det sidste rektangel. Og rektanglet har en sidelængde svarende til hele sidelængden a minus det lille stykke b. Dermed a minus b. Hvorefter vi så skal gange med den anden sidelængde, som svarer til b. Så vi får minus, husk din parenteser, a minus b det hele ganget med b. Og nu skal vi reducere. A igen forbliver a igen. Minus a gange b bliver til minus ab. Men nu skal man lægge mærke til, at der er tale om minus parentes, hvilket vil sige, at vi bør ændre alle fortegn. Nu skal vi så gange a minus b gange med b. Så vi starter med a gange b, men vi ændrer lige fortegnet, så det bliver til minus ab. Minus b gange b giver minus b i anden. Gange med minus, så får vi plus b i anden. Minus ab minus ab kan lægges sammen, så vi dermed får minus 2ab. Så det resultat, vi har her, det er arealet af det skraverede område. A igen plus b igen minus 2 gange med a gange med b. Netop det resultat, som vi også tidligere har fundet frem til. Men man kunne også have fundet arealer af det skraverede område hver gang længde gange bredde. Kvadratets sidelængde må svare til a minus det lille stykke b, dermed a minus b. Og netop det samme må der gøres gældende for bredden. Derfor kan vi finde arealet af kvadratet ved at sige a minus b gange med a minus b. Det som vi også betegner som a minus b det hele andet. Men hvis begge resultater beskriver samme areal, så må det jo være noget, der tyder på, at a igen plus b igen minus 2 gange med a gange b er netop det samme som a minus b det hele andet. Tak fordi du så med.
Husk at abonnere på kanalen for nye videoer.